skal jeg forklare jer, hvad den gyldne rektangel eller det gyldne snit er. Det gyldne rektangel eller det gyldne snit er noget, man fandt ud af i gamle dage, at når der var harmoni i naturen, eller hvor naturen hang sammen med tal eller talrække, f.eks. solsikkeforældre, hvor de ligger rundt inde i solsikken, eller hvor en sneglehus, hvor det drejer sig om sig selv. Og det man så fundet frem til, at det var ligningen, der hed kvadrat med 5 plus eller minus 1 divideret 2. Så vil du så få et tal, der hedder 1,6 osv. eller 0,6 osv. Du kan altid beregne på, hvor mange decimaler du vil have. Og det bliver faktisk bekræftet af Fibonacci-talrækken, hvor det er den der med 1, 1, 3, 5, 8 osv. Hvor hvis du tager to nabotal, f.eks. 5 og 8, og så smider jeg din rektangel, og så siger det 5 og 8, så vil det altid være ramme de her tal. For hvis du dividerer 8 med 5, så vil det give 1,6, et eller andet, eller 1,6, og så et eller andet, eller det kommer an på, hvad for en af dem du ligger øverst, og så vil det bare så variere med de to tal. Jo længere op du kommer op i Fibonacci-talrækken, jo mere præcist bliver det. Så snart du kommer op for eksempel over 1000 eller deroppe af, så vil du allerede komme ned på 5. decimal, hvor ude på den her, hvor det bliver så præcist, at du næsten ikke kan måle frem til det. Det blev blandt andet brugt i gamle dage, når du lavede malerier. Hvis du gerne vil have en bestemt del, du så på, eller var opmærksom på, hvorpå man så kunne se, eller der faldt øjet harmonisk på, eller naturligt på at føle ro ved det. Og der er mange måder, hvor man kan lave et gyldent rektangel på, men hvis du har et rektangel, men kun har siden 8, og gerne vil lave en gyldent rektangel, så kan du regne ud, hvad midten er, som vi kalder M. Og så finder du ud af, så har du din passer op til et af hjørnerne, hvorpå du så kører den ned. Og det punkt, når du kører her, det vil så være det, der vil være dit gyldne rektangel. Fordi så får du forlænget den, så at den bliver fiktiv. Det bliver sådan her. Og så vil det passe med et gyldne rektangel. Og ja. Desuden så mener man, at menneskekroppen, når den er bygget op med navlen og armene og hovedet, at navlen, den vil sådan vil dele kroppen ind i det gyldne snit. For eksempel at, ja, det er sådan en dårlig tegning, men hvis den her skulle meget gerne være kortere end den her, synes jeg siger 5 og 8, at overkroppen så skulle være kortere end benene, altså vil være gyldne snit, og vil det være ved at de harmonisk skal se på hinanden. Og det samme med øjnene og ansigtet, at det bliver delt op, at munden eller fra kæben og op til øjnene, det er længere end fra øjnene op til panden. Og hvis du kigger på decimalerne, så hedder 0,61833, så hvis man runder op, så hedder det omkring 62. Og hvis man så siger, hvis det er procent, så kan man dele ind. At sige, at hvis den ene side er 62% længere eller kortere end den anden, så er det gyldne rektangel, eller det gyldne snit. Men hvis du gør det, så det er meget groft skaleret, hvor hvis du tager på stor basis, f.eks. laver bygninger, som er harmonisk at se på, så vil det ikke se ordentligt ud, fordi at, så vil det ikke være for bred eller for høj. Fordi at når du skal lære op, og så siger 62%, du når ikke for decimalerne med, for at hvis det er f.eks. en bygning, så kan det godt være flere meter, det kan variere højde og den anden vej.